Nej! 10.000 år kan give en sådan et hold i nakken. Bliv lige hængende. Wow! Ej, hvor er det skønt at være ude igen. Faktisk er det dejligt at være tilbage, mine damer og herrer. Dags, hvor du fra? Hvad hedder du? Ja, det er flot. Flot dertil, Preben. Det vigtigste er, at vi skal ind og finde de samme tanker, de samme følelser som de amerikanske skuespillere. I virkeligheden kan man godt sammenligne det med noget radioteater. Altså, vi skal have alle facetterne og bunden med. Hvis man ikke får det med, så lever filmen ikke på samme måde, som den gør på amerikansk. Det at have skuespillerne helt alene og kunne gå ned i en lille detalje, og det er jo også noget med sådan nogle ting som vejrtrækninger og pauser og, hvad skal man sige, en vejrtrækning, en bestemt pause, en bestemt måde at vægte ordet på, kan fortælle utrolig meget. Og hvis man for eksempel har 3 eller 4 skuespillere siddende samtidig, vil man ofte komme til at gå på kompromis. Forstået på den måde, at nu var den ene fantastisk god, den anden måske, nå ja, og i det øjeblik, man så tager det om for at få det andet rettet, så risikerer man, den første måske ikke var så god. Det vil sige, det bliver mere spredt fægtning. Her kan vi koncentrere os og lukke os helt inde omkring den ene replik, det handler om lige nu, inden vi går videre til den næste. Okay, fint. Hvis vi rykker den lidt tidligere på, så tror jeg faktisk, den passer. Altså det, vi var mest spændt på, vil jeg så sige, var jo at få ånden til at fungere. Fordi den er så amerikansk, og den parodierer mange amerikanske personligheder og skuespillere. Så det var ligesom, hvordan får vi det oversat til dansk, så det fungerer? Jeg så den første gang på sådan en lille tv-skærm. Og jeg var blevet spurgt, om jeg ville. Jeg synes, det er sjovt at lave tegnefilm. Jeg siger, ja, det kunne jeg da godt tænke mig. Så så jeg den, og så tænkte jeg ved mig selv, det der, hvorfor skal den laves på dansk? Det kan man ikke. Og så gik der til stræk i lang tid. Så så jeg den igen, så blev jeg endnu mere bange for det. Men af en eller anden mærkelig grund, så havde jeg sagt ja. Så var der jo ikke andet for at kaste sig ud i det. Selvom jeg synes, det var på meget dybt vand, altså, fordi det er ret genialt, det som Robin Williams har lavet. Hamalibaba havde røberne, Shirirazade tusinde. Skal vi lige gøre igen? Ja, ja. Shirirazade, han siger. Nemlig. Shirirazade. Shirirazade tusinde eventyr. Det er en killer. Good. What a style, eliminate the possibilities. Hamalibaba havde røberne, Shirirazade tusinde eventyr. Men mester, du har held, nu kan du selv blive både troldmand og en magisk fyr. Når man skal lave sådan noget som det her, så er det jo næsten en bunden opgave. Man er nødt til at holde sig til det, nøjagtigt det, der er tegnet. Og det har altså været hundehamrende svært indimellem, fordi der Robin Williams excellerer i at lave parodier på kendte mennesker. Ikke? Og i en masse steder i filmen her, der er der folk, som vi kender. Der er for eksempel Jack Nicholson, der er Robert De Niro. Og hvordan i alverden laver man en parodi på dem? På dansk. Plus er der en hel masse andre, som vi ikke kender. Altså der er nogle politikere og nogle bestemte talkshow-værter fra Amerika. Dem kender vi heller ikke. Så på den måde har jeg alligevel fået lov til at lave lidt. Øj, tæppe, mand. Det er på tusinde siden. Giv mig lige en håndkvast. Ja, yeah, jo, jo. Det er jo ikke én rolle. Det er jo 100 på én gang. Så en gang imellem har vi selvfølgelig også måttet snyde lidt, fordi, og det tror jeg egentlig også Robin Williams har. Prins Ali, Mekteri, Ali Ababua, energi med garanti, styrke som ni. Tænk kun ved hjælp af sit svær, slår han den fjendtlige hær. Hvem gav dem bank hver især? Jo, prins Ali, han har 75 skulkaniner. Er det ikke flot, Ulla? Fantastisk polsig kostymer. Han har dyr helt besat med juveler. Hans samling er kendt helt eminent. Røde mus og ternede gæs. Prins Ali, sikkert parti, Ali Ababa. Jeg forstår ikke, hvor hun har det fra. Hendes mor var ikke nær så kredsen. Rollen som sultanen, der er i den onde Jafars vold, blev spillet af en dansk tegnefilmveteran, Ove Sprogø. Hvad? Her er en kiks, poppedreng. Lille poppedreng. Her er en kiks, poppedreng. Lille poppedreng. Vi er jo klemt ind imellem en producer, vi
klemt ind med mellem en forfatter og en skuespiller, og så er vi klemt ind med, at det skal følge hans mundbevægelse eller hans tankegang. Og der er der nogen, der siger, at det er der ikke noget at beskæftige sig med. Det er 10 gange sværere og mere, sådan set mere givetigt end en rolle på et teater, at man skal bruge alle de ting og sammensmelte til en figur. Det er det med giftermålet. Skal min nægter vælge sig en ægte mand? Hvad skal jeg gøre ved det? Ja, vi er lost jo. Vi kan ikke nå at se med alle de koncentrationer, om vi rammer munden. Vi kan prøve hele tiden. Så trøster de os med, at de kan bare rykke det lidt hit og her. Men det skal jo helst være sådan, det flyder. Og denne gang var det var selve tegningen, det der gav det sidste inspiration. Det er det med giftermålet. Jasmin nægter at vælge sig en ægte mand. Hvad skal jeg gøre ved det? Til Aladdin fandt man en tegnefilm nybegynder. Søren